gesetzt vor CERN. Was denn? Ja, gleich mal so. Erde! Lüft, lüft, lüft. Erde! Sind ja in Quinmen Mission. Okay. Ja. Skru for helvede på det. Ja, det var bedre. Ja, ja. Ah, for helvede. Altså, go, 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 go. Ja, ja, samme. Okay. Milar. Lidt langt tørre. Kom så, Mori. Oj, tidigast. Okay. Ja, nej. Nej vel. Nej, ikke sådan rigtig nej. Nej. Bare nej. Ej, ja, så er det i aften. Joj. Så, tryk. Ah, synd. Så, ind og hop. Joj. Det var bra. Tomler tager dig. Okay. Kom så, Island. Joj. Woohoo! Ja, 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 ja. Kom så, Morten. Miller. Næsten. Ja, ja, good, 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 good. Åh, løft, party, løft. Jøj! Jøj! Ja, greit! Nei! Oh, baby! Okay! Yes! Thank you! So... Yes! Fint det der! Yes! Okay! Okay! Fuld smadre! Yes! Så op og løfte, op og løfte! Og løfte! Yes! Sådan her! Yes, yes, yes! Let! Begynder fra bærk igen. Kom igen, kom igen. Let. Hvad, kan du noget, eller hvordan er det der lige? Ikke en skid. Scheibe er lang, scheibe er lang. Åh, oh, den blev... Åh, oh, det var egentlig ikke så. Løfte! Mash! Snivsen Incorporation. Sådan. Lidt til lidt. Hop, hop, hop. Okay. Okay.
bra, Tomla Tava. 6, 7, 8. Kæmpe jød. Ah, hun blev bange. Spænd i satsen, ass. Kom så, op og blok. Op og blok. Blok. Yes, yes. Okay. Okay. Let's go. Oj. Der var mye alt. Superhero landing! Woo!
Malmö. Mess ihr! Woo! Ecke! Mila! Finde! Ubo? Yes? Ah, Mila! Ah, okay. Yeah! Hey. Okay! Jo, Benji, du har den! Og så snivelsen! Get up! Get up! You got this! You got this! Yay! Ja da! Fed nok! Okay. Og så PJ. Det var bash. Yes, yes, yes! Yay! Woo! Okay! Og der sniger også min corporation. Let it go! Okay. Yay! Okay. Ja, ja. Yes. Yes. Roy Petter, hvem har tatt nøkkelen til operen? Jeg skal på droge. Spreng! Sånn! Musikk! Sånn! Og sånn det. Ja. Bare på Prescott. Jeg skal ha to bøtter med proteinpulver. Oh yeah. Protein. Oi, du mangler proteinpulver. Greit. Joi, joi. Jod med jod. Det var rigtig BJ. Sådan. Fuck de der store hoved der, mand. Og sådan der.
Men han er god i dag. Hvorfor er han det? Jamen. Han starter på skolen igen, tror jeg. Oi. Aktiveret hjernen. Hvilken? Hvilken? Ham der, er han også startet i skole? Ej. Fortsæt fader ud. Ja. Så, sniver den operation. Jo, den var der. Kom så, teknotrine. Yes. Boomerang. Instagram. Snapchat. Hashtag. Jo. Nej. Kaptajnen melder. Oj. Ja, der er klart noget galt med trompeten. Helt sikkert. Og luften også. Nej. Oj. Ui. Ja, da. Ja. Nå, men fuck. Ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Fuck. Okay, så må man løbe der, ja. Så det er det, man kan få. Ja, men for helvede! Yes, yes. Nej. Okay. Ja, det var ellers bedre, det der. Ja. Ja, da. Tryk. Åh, bra. Og ild. Og masser af ild. Ja da. Kaptajnen. Og han stod. Sådan.